Hej med jer. Det er blevet efterår, og derfor er det også tid til indendørs liv og plejende og forskønnende ritualer. Når vi rykker indenfor, skruer vi op for varmen, vi tænder ild i pejsen, og vi tænder ild måske i brændeovnen, og det er ren hygge, når det er allerbedst. Problemet er, at vi skal være opmærksom på, at det her er en rigtig stor udfordring for vores hud, for kombinationen af det udendørs temperaturfald kombineret med det indendørs tørre klima med den kunstige varme er en rigtig stor udfordring for vores hud, som meget nemt vil dehydrere og komme til at se trist, mat og måske endda pergamentagtig ud i overfladen. Derfor vil jeg her guide dig til en sund og velplejet efterårshud. Mit første gode efterårsråd til dig er at give din hud en form for en frakke på, en efterårsfrakke. Du skal altså udskifte din nuværende, måske lidt lettere sommercreme med en variant med rigere tekstur, der kan beskytte imod både vind, vejr og kulde. Denne prisvindende creme Delicate Skin er en creme, der er perfekt til overgangstiden. Den matcher alle hudtyper, og den både fugter, beskytter og udglatter huden. Samtidig så virker den lindrende med rige ekstrakter fra avocado, rødmedæmpende sesam og hyaluronsyre er der tilsat som en ekstra form for filler og fugtagent. Det er altså den her fugt, vi også har fra naturens egen hånd i huden, der glatter og fugter på hudens overflade. Vi kalder det også for en naturlig filler. Så er der også tilsat papainenzymer, der udglatter de her pergamentlinjer, der ofte kan opstå, når huden får det her kuldechok, eller klimachok, som det jo egentlig er, via årstiden, den skifter. Cremen den anvendes i et let lag på helt ansigt og på dekolleté. Den kan også bruges omkring øjnene, så det er faktisk et alt i et produkt. Og du kan vælge at anvende den både dag og nat. En 24 timers creme. Et let lag påføres den i, den er fløjlsagtig blød, lækker i tekstur. Og så kan man anvende lidt ekstra, hvis huden har nogle særligt sensitive områder, hvor den har tendens til at bluse og rødme ekstraordinær, eller hvis man har yderliggende blodkar, kan man altså også modvirke karsprængninger ved at beskytte huden lidt ekstra. Så et rigtig dejligt, plejende fugtboost. Mit næste gode råd til dig er at give huden en undertrøje på. Nu har vi talt om en efterårsfrakke, her kommer så undertrøjen. I form af et koncentrat. Under cremen anvender du altså beroligende, vitaminrige dråber af Rosehip Repair. Koncentratet består af hymenkerne, og den er fyldt med rige vitaminer og næringsstoffer på din hud. Olien, som det er meget let flydende, og den anvendes som en isolerende undertrøje for din hud, der altså forhindrer den her fugtfordampning, der sker i kraft af temperaturfald udendørs, og den tørre kunstige varme indendørs. Den både blødgør huden, modvirker pergamentlinjer, udglatter dermed og modvirker samtidig hudrødmen. Ganske få dråber skal der til. De stryges bare lige på huden eller klappes let ind under din creme. På dekolleté, hals og på ansigt. Skønhedssøvn med en maske er et andet rigtig godt fif til efterårspleje. Tag altså nattens timer i brug og påfør Beauty Sleep Mask, før du går i seng. Brug den et par gange om ugen eller bare efter behov. Masken indeholder det, vi kalder fysiohormoner fra en rodplante, der hedder vild jam. Den opstrammer huden og virker boostende på det naturlige cellestofskifte. Den sætter altså gang i hudens egne naturlige processer, der er med til at holde huden energisk og ungdommelig. Samtidig så har den en filler-effekt i form af et enormt fugtboost, den giver til huden, og den udglatter synligt og mærkbart linjer og rynker. Det er altså en ren, fortryllende skønhedssøvn, man får med den på. Man anvender den i et lidt tykkere lag end creme, men ikke meget. Lige 10 minutter inden man går i seng, så man ikke ligger det meste i sengetøjet. Det vil sige, at huden vil lige have absorberet overfladen af masken, og resten virker så under nattens timer, mens vi hviler. Det er jo faktisk sådan, at huden regenererer sig selv bedst, restituerer, mens vi hviler, ligesom det er med resten af vores krop. Så vi får rigtig meget ud af vores hudpleje ved at tage nattens timer i brug. Eksfoliering med kul er for mange helt nyt. For at borteksfoliere døde hudceller og rense huden dybere, kan du altså anvende Deep Charcoal med aktivt kul op til et par gange om ugen.
En polerende ansigtsscrub, der samtidig stimulerer mikrocirkulationen og fremmer en fornyet tint af glød på huden efter sommerens spor, der ofte kan sætte sig som en lidt grovere hud, hvor porerne til tider kan være blevet lidt større. De kan være blevet udvidet efter sol, varme og sommer, rester af solprodukter og den helt anderledes årstid, hvor huden nemt stopper til. Det skal vi altså ind og rette op på nu, og det kan du gøre effektivt med Deep Charcoal. Brug den meget gerne før en for eksempel fugtmaske, som Beauty Sleep masken, du kan sove med, men brug den også bare 2 gange om ugen i badet, hvor det er nemt og effektivt at anvende produktet. Den sorte kul påføres fugtig hud, og så masserer man huden i cirkulerende bevægelser, den ene vej og i den anden vej, og så kan man også lave sådan små kryds på hudens overflade. Det gør man som en form for eksfolieringsteknik, der er med til at løsne op i den kitsubstans, der ligesom binder de døde celler til hudens overflade. Med masken opnår du en øjeblikkelig, fornyet og forfriskende tint og glød i huden, og så er du med til at holde cellerytmerne i gang, og på den måde med til at holde huden ung, frisk og glødende. Efterårets tid til indendørs hygge kan med fordel kombineres med massagebolde til ansigtet. Yoga-massagebolde. Massage er jo magisk til at afspænde de her mimiske linjer og rynker, som mange bliver rigtig trætte af. Det er de nedadgående lodrette linjer, der danner sig mellem øjenbrynene, sulkusfugen her. Smilelinjerne vi helst bare vil have, der kun er der, når vi smiler, dem kan vi altså blødgøre ved afspændingsmassage. Det er jo linjer og rynker, vi egentlig påfører vores ansigt ved dårlige vaner, hvor vi hverken tænker bedre eller anstrenger os bedre, når vi spænder op i ansigtet. Tværtimod kan det sætte sig som hovedpine og gene i resten af kroppen. Så løs kroppen op med de her blødgørende bolde. De kan med fordel anvendes både på nakke, på brystmuskel, på halsmuskel, hvor man anvender den store størrelse. Så anvender man mediumbolden på den store tykke muskel, hvor man også ofte spænder meget op. Og på panden. Og heroppe på tindingen, hvor vi også ofte har tendens til at lave en helt ubevidst spænding. Den mindste af boldene, den anvender vi så inde i sulkuslinjen. Og til den fordybning og linje, der kan sætte sig, der trækker mundvigen ned efter, bruger vi den også til at bløde op. Brug den også mellem øjenbrynene til at afspænde de her enten 1-taller, 11-taller eller 111-taller, hvis man er så heldig endda, og ud på de små smilelinjer her omkring øjnene. Der laver man altså en helt intuitiv, afspændende massage, hvor til at man bare bruger lidt blødgørende olie. Det kan være hybenkerneekstraktet, og det kan også være vores oil infusions, der fungerer sindssygt godt sammen med de blødgørende bolde her. De er lavet af økologisk gummi, og de kan ikke slides op. De kan rengøres med sæbe, de kan afsprittes, og du kan som sagt bruge dem både på ansigt og krop. Her på vores blog, Skin Expert, der finder du også en lille guide, som du kan følge til et ritual, som du meget let selv kan udføre. Her om efteråret, der handler det jo bare om fugt, fugt, fugt. Men det hjælper ikke, at vi får nok så meget fugt i al den plejende hudpleje, vi smører på og eksfolierer med og stimulerer med. Vi skal også have et indre fugtboost. Og der kan vi altså gøre noget helt særligt med skinlimonaden. En helt flydende hydrator, fugt på flaske. Et lille shot, som man indtager dagligt. Giv din hud det her indre fugtboost med limonaden, som er rig på aloe vera. En gel fra en plante, der er rig på elektrolytter, der altså er med til at bevare og genoprette selve fugtniveauet i huden. Den hjælper vores celler til bedre at optage og bevare et maksimalt indre hydreringsniveau. Den er også fyldt med antioxidanter fra hindbærbladet, antiseptisk lavendelvand, der virker rensende indenfra, sammen med et særligt salt fra lakridsrød. 10 ml er alt, hvad man behøver dagligt i et lille shotglas. Det er let afmålt således. Og det drikker man så meget gerne på tom mave. Et super ritual at starte dagen ud med. Og så virker det samtidig smørende på hele tarmsystemet, så det også gør noget godt for resten af kroppen. Og vi ved alle sammen, at en sund tarm og et velfungerende tarmsystem er universalt vigtigt for en hud i balance. Sidst men ikke mindst er det suverænt vigtigt at få de essentielle fedtsyre. Og her taler vi ikke kun om omega-3 for fisk, her taler vi både om omega-3, 5, 6, 7 og 9.
og i den rette sammensatte kombination. Omega 3 og 6 og 9 virker essentielle for hele vores krop og nervesystemer, for vores cellemembraner. Den er suveræn vigtig at få både via kosten, men får vi et ekstra boost via et kosttilskud, så mærker vi det bare ofte på vores hud. For det er ofte sådan, at hud, hår og negle optager til sidst af alle de gode næringsstoffer, så får vi ikke altid helt nok, spiser vi måske ikke fisk op til flere gange om ugen, tager vi ikke et andet kosttilskud, så kan vi altså godt komme i underskud. Og ved at man så lige supplerer, så får man altså virkelig et nærende boost, som mærkes helt ud i huden. Omega 5 virker imod inflammation, og den virker imod hud med tendens til rødme og generelt hud i ubalance, sammen med omega 7, der virker ophældende både på hud og slimhinder. Så her har man altså en helt perfekt hudcocktail, som i virkeligheden er ren næring til huden indenfra. Man indtager 1-2 teskefulde om dagen, man blander den i en smoothie eller drikker den i juice, man kan også tage den i ren form, den er nærmest neutral i både smag og duft. Indtager man skinlimonaden, som vi talte om før, som det her hydrerende boost, det her lille shot, man kan starte dagen ud med, så kan man også bare blande de 2 teskefulde ned i det lille målstof, bære her, og så har man altså et ekstraordinært shot, rigt på både fugt og fedt, i den helt rigtige sammensætning. Så brug den især her på årstiden om efteråret til virkelig at give et boost, der kommer helt indefra og ud til hudcellerne. Jeg håber, at jeg har kunne bidrage med lidt inspirerende plejeråd, som du kan supplere din nuværende hudpleje med, men som du også kan overveje, når du fornyer din hudpleje. Det er sjældent godt at bruge de samme produkter året rundt. Huden får virkelig et fornyende boost af de rette produkter, der er tilpasset årstiden. Og det gør faktisk en positiv effekt, at man lige kommer tiden i forkøbet, at man ikke venter til huden har fået det her temperaturchok. Man kan faktisk undgå det ved, at man lige går ind og supplerer lidt ekstra på de her særlige områder, vi netop har været inde på i form af ekstraordinær fugt og beskyttelse, efterårsfrakken til huden og den isolerende undertrøje. Så rigtig god fornøjelse og et rigtig smukt og skønt efterår til jer alle.